når man går rundt og ser på arkitektur, og så kan det være halvfarligt, og næsten med livet som indsats. Blandt andet var jeg på Odense Banegård på et tidspunkt og fik øje på en eller anden detalje højt oppe og blev bare ved med at gå. Så jeg faktisk ikke opdagede, at jeg var lige ved at trimle ned ad en kæmpe lang trappe og opdagede det i sidste sekund. Og også når man cykler rundt i København, der er rigtig mange ting at kigge på, så ja, man skal passe lidt på. Så synes jeg så måske, at der er blevet solgt ud af nogle af principperne sådan her i de senere år, fordi trenden er skiftet. Altså i 80'erne havde man meget humanistisk tilgang til tingene og lavede en masse undersøgelser af, hvad det var, folk trivedes med. Og nu er det sådan mere blevet, altså i de sidste mange år, med glaspaladser og vindomsuste bygninger og altaner på hjørnerne, hvor folk ikke har lyst til at opholde sig. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Jeg synes, man har pligt til som arkitekt altid at tænke mennesker ind i bygningerne. Hvad er det, de trives med, og hvordan får de den største nytte af de bygninger, vi laver, for de står immervæk rigtig, rigtig længe.